Hej venner, så er jeg tilbage alene i marken, fuldstændig ene, og ligesom i sæson 78, som jeg deltog i sidst, så er det fuldstændig uberørt natur, der er langt væk fra alt og alle, og ingen kontakt med andre mennesker, og jeg har kun lige fået lov at tage nogle få fornødenheder med. En af de store ting, der her på døgn 28 kommer til at presse mig rigtig meget, det er manglen på mad simpelthen, og jeg vil vise jer et lille udsnit af det, jeg har taget med. Der er blandt andet, jeg har taget selvfølgelig net med, og så fik jeg lov at tage en fiskestang med, og en lille udvalg af nogle kroge. Men jeg er sikker på, at det bliver vildt det her. Og jeg elsker bare det at være i sådan en total uberørt natur, uden andre omkring mig. Og den ensomhed, der er, det er fantastisk. Man kan slet ikke se spor efter mennesker her i naturen, og det synes jeg bare er, det sætter bare tingene sådan helt i perspektiv, synes jeg, og man bliver lidt glad i låget. Jeg vil ønske, at andre de fik samme glæde ved det, som jeg har. Hvorom alting er, så slutter jeg herfra nu. Jeg er nødt til at fange noget mad, fordi ellers så får jeg ikke noget at spise. Det er en af vilkårene. Der er ikke lige, jeg tror der er 8 km til den nærmeste McDonald's, ja, det er jo i sig selv vildt, men kan I have en god dag alle sammen.